Det er Agerbo på pletten. Ude blandt Danmarks marker findes en lille vin, honning og mjødgård. Agerbogård er baseret på økologi, lokale råvarer og familieværdier. Min datter Rie og jeg, vi kom på den idé at lave vin sammen. Der er lidt for sjov i, at jeg bare ville ud og se, hvad du lavede. Ja. Og så blev du hængende. Og så blev jeg hængende. Allerede på den relativt kort tid, hun har været med, der synes hun jo allerede, at der var noget, hendes gamle far godt kunne gøre anderledes i vinmarken. Ikke? Du kan godt lide at holde det fuldstændig snorlige rent, og det skal stå sådan knivskarpt og være pænt at kigge på, hvor jeg synes, det kunne være meget sjovt at lave det lidt mere hulter til bulter, og måske plante nogle urter, sådan så det også kunne tage smag af det. Så det så lidt mere vildt ud. Vi må forudsætte, at der kan komme noget, hvor vi ikke er enige om tingene. Ikke? Du er meget træt af, at jeg ikke gider stå op og arbejde klokken 7 om morgenen. Nå ja, jeg ved ikke, om jeg er træt af det. Nej, men du synes virkelig, at jeg spilder tiden. Og jeg er sådan, men prøv at høre, jeg vil hellere gå derude til klokken 11, når det er lyst om aftenen. Vi har jo aldrig nogensinde samarbejdet om noget som helst før, kan man sige. Nå, men, altså, det har vi. Det er rigtigt. Så det kan jo godt være på et eller andet, men der har bare ikke været noget bøvl omkring det. Farvel. Agerbogård, hvor du ser druen du drikker, og bierne summer for den honning du nyder. Altså det er faktisk sådan, at her på Agerbogård, der har vi fået vores motto forærende fra fint og fornemt til enkelt og jordnært. Og jeg vil elske, at det var mig, der var kommet på det, fordi det hele kan koges ned til den sætning. Ja. Men det er faktisk det, jeg har prøvet på at brande os på, ikke? Eller fortælle om stedet på. Ikke? Fordi i vinverdenen er der sagt lige ud, der er meget bling, ikke? Der er meget snobberi, og der har jeg ligesom valgt at gå en anden vej. Det er den der harmoni af, at det er natur og helt nede på jorden, og så smager det bare afsindigt lækkert, det der kommer. Det er jo helt fantastisk.